Det her er Mads. Mads har en bil, men Mads bruger ikke sin bil 90% af tiden. Her er Maja. Maja er studerende og har brug for en bil for at komme på sit studiejob om aftenen. Maja og Mads laver derfor en aftale, de begge får en masse ud af. Mads tjener penge på sin bil, som ellers bare var stået stille. Det er både CO2-besparende og pengebesparende at dele sine ressourcer. Maja får ved at udleje en bil fra Mads derfor mulighed for at bruge sine overskudspenge på at forkæle sig selv. Mads deler med Maja, Maja hun deler med Carla, Carla deler med Peter, Peter deler med Bente, Bente deler med Line, og Line deler med Lukas. John deler med Lene, Lene deler med Kenneth, Kenneth deler med Michael, Michael deler med Annette, Annette deler med Sissel, og så videre. At dele sine ressourcer er en udvikling, som ikke kan stoppes. Samfundet er nået rigtig langt inden for deleøkonomi. Hvor langt er I?